Velkommen til Video Gudstjeneste i Tarm Frimenighed denne påskedag. Vi skal begynde med at lytte til Sissel, som vil spille en sang for os, som jeg er meget velkommen til at synge med på. Vi forsøger at få teksten op på væggen bagved, og så må I synge med derhjemme. Nu skal vi proklamere Jesu Kristi opstandelse, og det foregår på den måde, at jeg læser en tekst for jer nu, og så siger jeg, Kristus er opstanden, og så svarer I derhjemme, sammen med de få mennesker, der er her, sandelig, han er opstanden. Englen sagde til kvinderne, frygt ikke, jeg ved, at I søger efter Jesus, den korsfæstede. Han er ikke her, han er opstået, som han har sagt. Kristus er opstanden. Ja, sandelig, Kristus er opstanden. Tak for det. Velkommen til gudstjeneste påskedag i Tarm Frimenighed. Det er en lidt speciel måde, vi samles på, men vi er sammen hver for sig, og det er jo fantastisk, at vi kan det. Og det er jo påskemorgen, uanset hvad.
For mig er det den vigtigste dag i kirkeåret, så suverænt. Og det er rigtig godt, at du deltager i den her gudstjeneste. Vi fejrer Jesu opstandelse. Vi får lov til at proklamere for vores egen del, måske også for vores nabo osv., at Jesus er opstået. Det er skelsættende. Det er grænseoverskridende. Livet forandres i de her uger, det ved vi. Meget anderledes end det, vi almindeligvis kender til. Bekymringer bøvler sig ind i vores sind og ind i vores tanker. De bliver til flere bekymringer nogle steder, og nogle steder kan det faktisk blive til angst. Sådan er det, når vi hver på vores måde tumler rundt med den coronasituation, som vi er i, på en seriøs måde. Det kan let blive ensomt, det kan blive mørkt for os, og det kan blive usikkert. Sådan er det. Langfredag, der faldt der også mørke over jorden indtil den 9. time. I 3 timer var der helt mørkt, da Jesus hang på korset. Og senere lød det fra Jesus: "Min Gud, min Gud, hvorfor har du forladt mig?" Jo, sandelig, det var mørkt. Men mørket havde ikke magten. Gud var igennem hele processen i fuld kontrol med, hvad der skete. Gud var til stede som aldrig før, da Jesus han døde på korset. Og i forlængelse heraf lyder det faktisk også langfredag på Golgata, da vi når til den 9. time. Det er fuldbragt, og lyset vender tilbage i det øjeblik, og forhænget flænges i templet. Vi kender beretningen. Påskemorgen lyder det også ved graven til kvinderne. Han, altså Jesus, han er ikke her. Han er opstået. Og netop på grund af Jesu Kristi opstandelse, som vi er sammen om i dag, så har vi det håb, så bliver vi givet det håb. Netop også når der i Bibelen så mange gange står, frygt ikke, så knytter frygt ikke til det håb, vi har efter påskemorgen. Så lad det bare lyde ofte. Han er opstået, og frygt ikke, og hvad vi har, det har vi glæde af, også i en coronatid. Det kan hjælpe os til at flytte fokus fra noget, vi har svært ved at håndtere, og som vi rent faktisk ikke har magt over. Selvom mange embedsmænd og politikere og læger gerne ville, så har vi ikke magt over det. Så kan vi flytte vores håb hen til noget, der kan give næring, også til håb, så det fakta, eller faktum, at Jesus er opstået, og det er det, vi fejrer. Uanset hvor du er og hvem du er, så er Jesus gået igennem nogle ufattelige lidelser i de her dage på grund af vores synd. Han blev korsfæstet, han blev begravet, og i dag, påskedag, kulminerer det hele så med, at Jesus er opstået, og graven er tom, som vi også sang inden gudstjenesten. Jesus brød dødens magt. Jo, sandelig, Jesus er opstanden. Nu skal vi bede menighedens bøn. Tak, at vi på denne dag, Herre, kan fejre, at du, Jesus, rejste dig, gik ud af graven og dermed er opstået fra de døde. Tak, at du tog opgøret med synd og død og gav evigt liv som gave til den, der tror. Herre, mal det op for os hver især denne påskedag, så vi hver især griber og begriber det, også i denne særlige situation, vi er i for tiden, at der er betalt for synden i os, helt ned i de inderste afkroge i vores tanker og i vores hjerter. At der er næring til håb og glæde. Lad i dag og kommende dage din opstandelseskraft fylde os helt. Herre, så frygt ikke, hvor vi er stærkere for os. Tak, at du er uden begrænsning og Gud. Giv os, Andreas, frimodighed til at prække ordet for dig til os i dag, og giv os ører at høre med. Amen. Nu vil Gunvor så læse teksten for os, altså læse teksten. Lovet være Gud, vor Herre Jesu Kristi Far, som i sin store barmhjertighed har genfødt os til et levende håb ved Jesu Kristi opstandelse fra de døde. Til en uforgængelig og ukrænkelig og uvestlig arv, der ligger gemt i himlenes jer, som af Guds magt ved troen bevares til en frelse, der holdes rede til at åbenbares i den sidste tid. Der skal I juble, skønt i nu en kort tid, hvis det skal være,
må lide under prøvelser af mange slags for jeres tro. Der er mere værd end det forgængelige guld, der dog prøves i ild, kan stå sin prøve og blive til pris og herlighed og ære, når Jesus Kristus åbenbares. Ham elsker I, uden at have set ham. Ham tror I på nu, uden at se ham. Men I skal juble med en uudsigeligt forklaret glæde, når I kommer frem til troens mål, jeres sjæles frelse. Se, nu har vi rejst os her, og det må I også gøre derhjemme. Kom op af sofaen, eller hvor I nu er, og så vil vi bekende den kristne tro sammen. Vi forsager djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Vi tror på Gud Fader, den almægtige, himlens og jordens skaber. Vi tror på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre, som er undfanget ved Helligånden, født af Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfæstet, død og begravet, nedfaren til dødsriget, på tredje dag opstanden fra de døde, opfaren til himmels, siddende ved Gud Faders, den almægtiges højre hånd, hvorfra han skal komme at dømme levende og døde. Vi tror på Helligånden, den hellige almindelige kirke, de hellige samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv. Amen. Så er vi nået dertil, hvor Andreas vil prædike for os. Kære venner, jeg håber, I har det godt, hvor I end er. Om det er hjemme i stuen, eller i sommerhus, eller ude på terrassen, eller hvor det nu end er, at I ser den her gudstjeneste. Det er rigtig dejligt, som Jan også har sagt, at I gerne vil være med os den her søndag til at fejre Kristi opstandelse. Og det er det, vi skal være sammen om nu, hvor vi skal læse dagens prædiketekst, der står i Matteus evangeliet kapitel 28, vers 1-8, og hvis I har lyst hjemme i stuerne, så må I jo gerne rejse jer op, som vi også plejer at gøre det ved gudstjenesten. Så skal jeg lige have styr på papirene her og sørge for, at jeg ikke dækker for noget. Der står sådan her, Matteus 28, 1-8. Efter sabbatten, da det gryede af den første dag i ugen, kom Maria Magdalene og den anden Maria for at se til graven. Og se, der kom et kraftigt jordskælv, for Herrens engel steg ned fra himlen og trådte hen og væltede stenen fra og satte sig på den. Hans udseende var som lynild, og hans klæder hvide som sne. De, der holdt vagt, skælvede af frygt for ham og blev som døde. Men englen sagde til kvinderne, frygt ikke, jeg ved, at I søger efter Jesus, den korsfæstede. Han er ikke her. Han er opstået, som han har sagt. Kom og se stedet, hvor han lå. Og skynd jer hen og sig til hans disciple, at han er gået i, at han er opstået fra de døde. Og se, han går i forvejen for jer til Galilea. Der skal I se ham. Nu har jeg sagt jer det. Og de skyndte sig bort fra graven med frygt og stor glæde og løb hen for at fortælle hans disciple det. Lad os bede. Herre, vi takker dig for budskabet om opstandelsen. Vi takker dig for sejren over døden. Vi takker dig for det evige håb, det giver os. Om at vi også en dag skal stå ud af graven til evigt liv sammen med dig. Gør det stort for os den her påskedag. Amen. Kære venner, vi har allerede proklameret det. Men lad mig bare sige det igen, for en sikkerheds skyld. Kristus er opstanden. Det er virkelig sandt.
Det er ikke en myte, det er ikke bare en god historie. Det er virkelig sandt. Han er ikke bare opstået i en eller anden diffus åndelig betydning. Han er helt bogstaveligt gået ud af graven. Han var død, men blev levende igen. Han har virkelig overvundet døden. Døden, der siden syndefaldet har hvilet som en forbandelse over mennesket. Siden syndefaldet har døden været menneskets fjende nummer et. Det er døden, vi bruger allermest krudt på at flygte fra. Og vi hylder mennesker, eller det menneskelige instinkt, til at holde sig i live, uanset hvad. Vi har hørt mange historier om mennesker, der på en eller anden ekstrem måde har snydt døden. Det kan være mennesker, der har udholdt og til sidst overvundet alvorlig sygdom. Eller mennesker, der bliver kastet ud i ekstreme omstændigheder, styrter ned med et fly eller strander på en øde ø, og som af mærkværdige veje finder ud af at overleve. Og vi bliver fascineret af sådan nogle historier. For vi har en fornemmelse af, at døden er den ultimative fjende. Og derfor har vi lyst til at hæppe på dem, der tager kampen op mod overmagten og på en eller anden måde snyder døden. Og lige nu er der ekstra opmærksomhed på døden i medierne, i vores bevidsthed. Vi får hver dag opdateret tal på, hvor mange er døde siden i går. Og vi kan følge og sammenligne graferne over døde fra alle verdens lande. Og vi hører også nu historier om mennesker, der måske burde være død af covid-19. Måske fordi de er meget gamle, men som på mirakuløs vis alligevel overlever. For noget tid siden der så jeg en dokumentar på YouTube, der handlede netop om døden. Og spørgsmålet i dokumentaren det var, hvis du rent faktisk selv fik valget, ville du så vælge, at du skulle dø en dag? Eller vil du vælge at blive ved med at leve på ubestemt tid? Og noget af det, der var hovedtemaet i den her dokumentar, det var et fænomen, der hedder kryopreservering. Det lyder mærkeligt. Måske har I hørt om det, men det er en kryopreservering. Det er en procedure, hvor et menneske umiddelbart efter sin død bliver frosset ned på en måde, så man undgår at beskadige vævet i kroppen. Og så bliver man ellers puttet ned i en kæmpe stor fryser, som man på forhånd har betalt, jeg ved ikke hvor mange penge for, at få lov til at blive opbevaret i. Og det er noget, som der er nogen, der vælger at gøre. Selveste Walt Disney skulle efter sigende have ladet sig fryse ned på den her måde. Og det er noget, mange vælger at gøre i håb om, at lægevidenskaben en dag vil blive så avanceret, at det bliver muligt at vække de her nedfrosne mennesker til live igen, og så helbrede, hvad end det var, der var årsagen til deres død. Og det er faktisk en procedure, der er blevet mere populær i de senere år. Der er flere og flere, der lader sig fryse ned på den måde, og der er også flere og flere meningsdannere, der begynder at tale om, at vi som mennesker, vi skal ikke bare acceptere døden som en del af livet, men at vi skal aktivt arbejde på at afskaffe den helt, eller så godt som i hvert fald. Det kan være ved kryopreservering, eller ved at forske i, hvad det er, der er årsagen til, at mennesker ældes, og så se, om man kan stoppe ældringsprocessen, eller ligefrem sætte den i bakgear, så man kan blive ung igen. Det er et område, der bliver postet rigtig mange ressourcer i, sådan en forskning. For tænk sig, hvis mennesket kunne snyde selve døden. Tænk, hvis vi kunne finde nøglen til at leve i 500 år, eller 1000 år, eller endnu længere. For døden må jo være menneskets værste fjende. Den ultimative afslutning. Når man først er død, så er muligheden for at opleve, for at erfare og for at sanse, jamen den er jo i mange folks tankeverden. Så er den jo væk efter døden. Det er bare det, så er det slut. Og i den her dokumentar, der står verden, han står med et valg. Vil jeg acceptere, at jeg skal dø en dag, og så var det bare det, slut, færdig? Eller vil jeg
kæmpe imod. Ved at for eksempel lade mig fryse ned i håb om, at jeg på den måde kan snyde døden og komme tilbage til livet på et tidspunkt. Han ender med at beslutte sig for, at han gerne vil dø. Selvfølgelig ikke lige nu og her, men en dag. Han vælger at acceptere dødens uundgåelighed. Og i sidste ende, så er det de to muligheder, vi mennesker har for at forholde os til døden. Enten at resignere under dødens magt og uundgåelighed. At acceptere, at døden altid vil få det sidste ord. Eller gøre alt, hvad der står i vores magt, for at snyde døden, for at krybe udenom, for at finde et smuthul, en eller anden måde, at vi kan få lov til at leve videre på. Men begge tilgange ligger under for dødens magt. Det at prøve at snyde døden, for eksempel ved at lade sig fryse ned, det er i virkeligheden bare en erkendelse af dødens suveræne magt. Det, man prøver at snyde, det er det, der har magten. Hvis man spiller en fodboldkamp og prøver at snyde sig til at få et straffespark, prøver at snyde dommeren til at give mig noget, jeg egentlig ikke har ret til, så er det netop fordi, at man ved, at dommeren har magten. Det er ham, der bestemmer. Det, man prøver at snyde, det er det, der har magten. Og i sidste ende, så vil det at prøve at snyde døden, det vil være en stakket frist. Det kan godt være, at du kan blive vækket til live om 100 år, og så få helbredt din sygdom. Men så kommer der bare en ny sygdom. Og hvis ikke, så vil du før eller siden falde ned af stigen på en uheldig måde at brække nakken, og så er det slut. At ville snyde døden, det er som at tisse i bukserne for at holde varmen. Det kan godt være, at det virker for en tid. Men kulden vinder altid til sidst. Og døden vinder altid til sidst. Men det vi fejrer i dag, påskedag, det viser os en tredje vej. En vej, hvor vi hverken er tvunget til at resignere under dødens magt og uundgåelighed, men heller ikke for enhver pris behøver at snige os udenom at snyde døden på en eller anden mærkelig måde. Påskedag viser os en vej, hvor vi slet ikke behøver at acceptere dødens magt. Ikke fordi vi finder en vej til at snyde døden på en særlig snedig måde, men fordi døden er besejret. Dommeren er sat fra bestilling. Døden har ikke magten længere. Og fordi døden er besejret, så behøver vi ikke prøve at snyde den. Den har ikke magten længere. Da Jesus opstod fra graven, der snød han ikke døden. Han dræbte den. Han begravede den for evigt. Det betyder, at når en kristen står over for døden, så står vi ikke over for den ultimative magt til at afslutte alt, hvad vi kender til. Nej, så står vi over for en dør. Ikke en dør til afslutningen, men en dør til begyndelsen. Begyndelsen på det evige liv, som Paulus siger i Filipperbrevet kapitel 1, vers 21. For mig er livet Kristus og døden en vinding. Den kristne kan gå ind i døden med løftet pande og vide, at døden leder til det ultimative liv. Som vi synger det i en af vores påskesalmer. Mit hjerte i den grav du lå til påskemorgen rød. Lad når det aftner hvile få og smile af sin død. Det betyder ikke, at du så bare skal være uforsigtig i livet. Det betyder ikke, at du skal være ligeglad med dit liv, holde op med at passe på, så du bare dropper sikkerhedsselen og begynder at lege med brødresterne i badekarret. Men det betyder, at du kan få en ny frihed i dit liv. En frihed, hvor dit liv ikke er defineret af dødens uundgåelighed og endegyldighed. Et liv, hvor du ikke er tvunget til enten at resignere under dødens magt, eller søge at snyde den for enhver pris.
Det er det liv, hvor du kan sige oprigtigt, at så længe jeg lever, så lever jeg mest muligt. Og når jeg dør, så skal jeg leve fuldt ud. For mange kristne i verden, både i dag og gennem historien, der har det at leve i den virkelighed, i opstandelsens virkelighed, det har været noget af det vigtigste. Og det drejer sig om de forfulgte kristne, der har oplevet at blive stillet over for valget. Afskriv din tro eller dø. Og der er så mange fantastiske vidnesbyrd gennem hele historien om kristne, der i det øjeblik har klynget sig netop til påskedag. At Jesus virkelig har besejret døden, så de har stået ved deres tro og er gået ind ad dødens dør. Gået i forvejen for os. Ikke til afslutningen, men til begyndelsen. Kristne, der når de er blevet stillet over for valget, afskriv din tro eller dø, har kunne kigge på deres forfølgere og sige, skulle det være en trussel? Skulle det være en trussel? Jeg har for nylig set en film, der handler om begivenhederne i en af de allerførste kirker i Rom. Filmen den hedder Paul, Apostle of Christ, og den kan varmt anbefales. Filmen den handler om Paulus, der er gammel og er blevet sat i fængsel, hvor han venter på at blive henrettet. Og man får i den her film et stærkt indblik i den voldsomme forfølgelse, der fandt sted i den tidligste kirke. Og de mange svære valg, som kirken stod overfor. Og på et tidspunkt i filmen, der sidder evangelisten Lukas sammen med en gruppe kristne, både voksne og børn, og venter på at blive sendt for løverne. Han trøster sine fortvivlede brødre og søstre med de her ord. Der vil være et øjeblik smerte, men kun et øjeblik. Kun et øjeblik. Og så vil vi være hjemme hos vores Herre Jesus Kristus for evigt. Vi har sendt et link ud til det her filmklip, så I selv kan se det. Jeg vil varmt anbefale, at I ser den her film, og jeg vil også advare om, at den bestemt ikke er for børn. Og jeg vil gerne til slut nævne en anden ting, der også sker i den her film, som vi også sender et lille klip ud af. Det er en samtale, der finder sted mellem Paulus og den romerske officer, der er sat til at lede fængslet. Officeren har fået respekt for Paulus og lytter nu til, hvad Paulus har at sige. Og Paulus siger sådan her til ham. Forestil dig, at du er ude og sejle og kigger ud over det uendelige hav. Du bøjer dig ned og tager en håndfuld vand op i hånden. Med det samme begynder vandet at sive ud mellem fingrene på dig, indtil den er tom. Det vand er et menneskes liv. Fra fødsel til død siver det ud af hænderne på os, indtil det er væk. Sammen med alt, vi har holdt kært i denne verden. Men så fortsætter Paulus. Men det rige, jeg taler om, som jeg lever for, det er som resten af vandet i havet. Mennesker lever for den smule vand, der siver ud mellem fingrene. Dem, der følger Jesus Kristus, lever for det uendelige hav. Der er en myte. Det er den, at de kristnes evighedshåb skulle betyde, at kristne ikke lever livet tilstrækkeligt i den her verden. Men det er ikke sandt. Tværtimod er det sådan, at hvis vi virkelig lever i håbet om opstandelsen og det evige liv, så får vi mulighed for at leve virkelig frit i den her verden. At leve uden at være underlagt en forkrøblende angst for dødens magt. At leve i opstandelsens sejr. Ikke resignere under dødens uundgåelighed. Ikke søge at snyde den for enhver pris, men leve frit. Fri fra døden. Vi har intet at frygte. Lovet være Gud, vor Herre Jesu Kristi Far,
som i sin store barmhjertighed har genfødt os til et levende håb ved Jesu Kristi opstandelse fra de døde. Amen. Mange tak for det, Andreas. Nu skal vi synge sammen igen. Eller det vil jo sige, det er jo jer, der skal synge, og Sissel, der skal spille. Vi har ikke kunnet trylle en forsanger frem, også fordi vi vil blive for mange på for lidt plads. Men jeg håber, I vil synge med derhjemme, for nu vil Sissel spille en sang for os. Opstanden her er 5 vers, og jeg prøver det bedste, jeg har lært, at skifte på rigtige tidspunkter. Værsgo, Sissel. Til den, hvor vi skulle være nu. Vi skal nemlig sammen bede menighedens bøn. Opstandne Herre,
Vi takker dig af hele vort hjerte for din troskab og nåde mod os. Vi takker dig for alle her og for vort fællesskab i menigheden. Vær med os og giv os, hvad vi hver især har brug for. Vi beder om, at vi alle må vokse i troen og indbyrdes kærlighed. Vi beder om Guds frygt og hjælp til at leve et liv efter din vilje. Vi beder for din kirke ud over jorden. Vær specielt med dem, der forfølges, fordi de tror på dig. Giv dem styrke til at stå fast i troen. Vi beder for de syge og dem, der er i menneskelig eller åndelig krise. Læg din lægende hånd på dem og bær dem og deres nærmeste gennem det, der er svært. Vær hos dem, der snart skal dø, og dem, der sørger. Vi beder dig i dag især om, at du vil være med de mennesker, der er ramt af coronavirusen på den ene eller den anden måde. Vi beder for dem, der skal beslutte omkring tiltag og hvad der skal ske videre, også når vi skal tilbage til en normal hverdag på et tidspunkt. Vi beder for læger, sygeplejersker og for plejepersonale i øvrigt. Herre, vil du være dem nær. Herre, hjælp os også til at omsorg for hinanden i vores kirke i disse uger på en særlig måde. Vi beder for vores cellegrupper. Velsign dem og lad dem være med til at styrke tilliden til dig og dine løfter. Vi beder for Hanna og Harry Holger og deres arbejde i Korea i Israel. Kald flere mennesker til tjeneste for dig. Velsign os med arbejde og opgaver, hvor vi kan tjene dig. Giv frimodighed og udholdenhed og glæde i det kald, du giver hver enkelt. Vi lægger menighedsråd og ældsteråd i dine hænder og beder om, at du vil udruste dem og give dem udholdenhed i det arbejde, de udfører for menigheden. Vi beder for alle i Tarm og for i Danmark, giv omvendelse og tro på dig. Herre Jesus, vi beder om, at du snart vil komme igen i magt og herlighed for at genoprette det rige, som aldrig kan forgå. Bevar os i troen på dig og hjælp os hver dag til at frygte og elske dit navn. Så vil vi bede Fader vores sammen. Vor Far, du som er i himlen, helliget blive dit navn, komme dit rige. Ske din vilje, som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde. For dit er riget, magten og æren i evighed. Amen. Så skal vi modtage Herrens velsignelse. Og I må også gerne rejse jer op derhjemme. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit ansigt mod dig og give dig fred. Amen. Amen. Gudstjenesten her er ved at slutte. Inden vi skal synge den sidste sang sammen, som Sisse vil spille til, det er dig, hvad jeg er, så vil jeg minde om, at I på jeres flyer, som er sendt ud til jer, og som I sikkert har haft fat i, kan linke videre ind til en sang eller to, også når vi er sluttet her. Det synes jeg, I skal gøre. Og ellers vil vi sige tak til jer, at I har lyttet med, og vi vil fra Tarm Frimenighed og herfra ønske jer en rigtig velsignet og glædelig påskedag fortsat. Nu vil Sissel spille, og så kan I jo synge frimodigt med derhjemme. Tak for nu.